Vokser hinanden, altså. Ej! Hvad er det for en hylder? Hvad er det resten af, eller hvad? Det er glad for, at jeg siger, er det ikke herfra? Jo, så er det. Ja, som siger. Skal vi lave en linje, eller hvad? Det ved jeg ikke. Ja, kryds! Ah, det river! Ja, det river den. Jeg ved også, at det var så morgen, så. Hey, Leisa! Okay. Hvad er det dig, Kasper? Så står vi længe nær, så får du den alene. Ah! Rulle nu, vi ikke går i gang. Sikkert giver ret meget med det. Det er ikke engang hede nu. Nej, men det river i hården, når han smører det på. Jeg smører ellers så meget. Det ved jeg godt. Jamen, det gør jeg. Men er vi ved at ramme underbukserne? Nej, vi har trukket den. Hvor er det mere nede, vel? Så må du godt. Jeg skal bruge det. Nej, det er bare lige, vi kan bare lægge en til det. Jeg kan bare lægge en til det. Ja. Så tager det øverst. Så tager den derude. Ah, tager man ikke kun en til gang. Nej. Ja, så tager den der. Ej, hvor er det klistret. Det var fucking sindssygt. Au! Godt have et stykke af gangen, jo. Det brænder! Brænder det brændende, eller hvad? Brænder det? Ja, det brænder lidt. Åh, spørgsmål. Men jeg klarer den nok. Ja, jeg kan godt tage en tage 2-3 papir i gangen, hvis det er. Åh, det er jo samme tid, som jeg havde gerne slet ikke. Husk, jeg havde været inde i Hiv, ikke? Åh, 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 når man nu kommer i morgen, så står morgen bare, nej! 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 Jeg skal ikke mere. Hvor er ondt? Morgen, hvorfor er det ondt? Du skal have det lort. Jeg er træt af at overrømme. Også mig. Hvorfor fanden tager du så benene? Så er det tit. Ja, så længe jeg ikke kan ordne nu, så er det vel okay. Så længe jeg ikke har fældt det, så er det ikke har det ordnet. Jeg er ikke engang god til at komme herpå, faktisk. Nej, det er jeg altså ikke. Jeg skal også lære lidt der. Ja, jeg skal nok lige lidt, så I ikke får det på underbukserne. Du prøver da ikke mere på nu, gør du? Nej, det skal du også hive det ind. Jeg kan ikke mærke det. Du kan prøve ikke på længere ned. Nej, vi flytter bare underbukserne lidt, så de ikke smager. Så de ikke smager. Det er på det på. Jeg har aldrig råd på at gøre med mand, det her. Det er på det på. Må du komme på det også med hive, jo? Ja. Hvor fanden er I ved at prøve på henne? Ikke nogen steder. Det er ikke tørre. Jeg sagde, at det er ligesom Mortens. Hvor må du så noget mand? Ja, det er ikke sjovt. Ej, hvad er det? Du er svin, mand! Nu skal det ikke rejde! Lasse, jeg slår dig ihjel! Hvordan kan du finde på det, mand, dit møgsvin? Det behøver at være stadig med varmt vand, roligt. Hvordan, du er simpelthen så dumt, dit møgdyr! Det kommer også lidt ondt i det her. Jeg slår dig kraftedeme ihjel. Nej, gør du ikke! Jeg har ikke kommet på det. Jeg skal bare se, om bremen passer. Hvor du er, jeg synes, det er så svinsgjort, det der. Hvad er du om? I får lov til at have det sjovt. Det er ikke, det skal du ikke gøre det nu, men I lader sig om det der lort sammen. Ja, det ved jeg jo. Men vi er nødt til at gøre det. Men vi er nødt til at gøre det. Altså, morgen. Nej, vi er sgu nødt til at gøre det, det der. Men vi er nødt til at hive den. Det ser du en ord til, Jom. Hvad må du være? Jeg er i gang med det. Mikkel, det er nødt til at hive det her. Det er nødt til, Mikkel. Nå, væk! Mikkel, vi er nødt til det, altså. Mikkel, vi er nødt til det. Er det ikke ved at være tid? Skal det være øverste eller nederste? Hvad vil du have, Mikkel? Mikkel, hvad vil du have? Det er helt nederste. Det nederste, eller hvad? Var ikke den, der blev små på først? Nej, du skal lige have en mere på. Nej, tag fat i solbindene, så. Det er faktisk ikke en, når det først stivler. Nej, det kan jeg fandme ikke. Det er faktisk dumt, det kan jeg endnu. Er du klar? Nej. Jeg sidder overhovedet ikke kun på den der. Jeg tager den anden tumme. Ja, det tror jeg også. Ej, Lasse, du har for meget på. Hvad er der for meget på det der? Nej, den kommer ikke ind. Lasse, der er dit overforbrug, altså. Hvad er det, man har ud af? Jeg skulle putte det hele på, jo! Hvor er det, mand? Ej,
Ja, så tror jeg, det er fint. Over en gang, ikke? Så er vi jo nået til din nar! Jeg vil ikke have, du ikke nær! Det der med at trække lige og stille af, hvad fanden er det for noget pis, mand? De store nar! Du kræfter med så dum unge i hovedet, mand! Hold kæft, mand! I gris kunne have fået det bedre! Fuck, mand! Hvorfor hælder du ikke bare sand i såret, mens du er i gang med at jungle? Vi skal stadig til sidste af. Det skal ikke på YouTube. Det kommer ikke på YouTube. Nej, bare roligt. Eller Facebook. Det er jo Facebook, bare roligt. Hvor ser det godt ud? Nej, ikke på min værelse. Lad os give mig det. Ej, og du skal ikke bakke, Mikkel. Du skal ikke op i mit værtsøj med det der. Mikkel, læg dig ned. Du er ikke færdig. Du er ikke færdig. Du har stadig et stykke papir siddende. Nej!